Hej, jeg er Marie White, og velkommen til min videolog på maries.dk. I dag vil jeg bare komme med en lille bitte indslag, fordi jeg vil bare gerne dele en rigtig dejlig oplevelse med dig. I sidste uge snakkede jeg om intuition, og jeg fortalte, hvordan børn er født med evnen til at følge sin intuition. Og at grunden til, at vi som voksne har det rigtig svært ved at gøre det, er fordi, at vi kulturelt piller den her evne fra lige så stille og roligt, og skifter den ud med funktionen at adlyde ordre og hierarki og hvem har ret reglerne. Og i dag er jeg lige startet på en måneds praktik i en anden klasse, hvor jeg skal følge dem. Dels som studie til det her projekt, jeg har gang i på Maries. Og det var bare helt vildt spændende at opleve, og det var rigtig, rigtig spændende at opleve, hvordan børn i en alder af 9 år allerede sådan er blevet så præget af skal, skulle og burde, at de sådan, ja, de har ondt. Jeg skulle lige finde det rigtige ord, men det gør lidt ondt på dem at være til. Og så samtidig så har de stadigvæk fat i noget sådan indvendigt, som stadigvæk er der. Og det er rigtig, rigtig fedt og rigtig spændende at opleve at være sammen med de her unger. Og hvordan de er sammen og over for hinanden. Men det som jeg vil sige i dag, eller det som jeg vil dele, det var sådan set bare den her helt vildt dejlige oplevelse, jeg havde. Fordi jeg sad sammen med sådan lidt de rolige drenge i klassen, og vi sad og snakkede lidt sammen om hvorfor matematik var vigtigt, og at man kunne bruge det til en hel masse forskellige ting. Og jeg sagde, at selv dem, der lavede de helt store biler, de brugte matematik hver eneste gang, de skulle lave en ny bil, fordi ja, det var en del af processen. Og så videre. Der var mange rigtig gode samtaler i den. Og så var der en af drengene, der sådan lagde hånden på skulderen, og så siger han sådan, kigger på mig og siger han, du er jo fuldstændig ligesom et barn. Og jeg blev så overrasket og helt vildt glad. Hvor er det dog dejligt, at en så naturligt kan sige til mig, at jeg er ligesom et barn. For mig så var det bare, jeg blev så glad, for det betyder virkelig, at det også stråler igennem det her, jeg arbejder med, ved at prøve at komme i kontakt til den her helt naturlige måde at være på, og det her sprog, som jeg har glemt at prøve på at lære igen, med at bare at kommunikere og være sammen i samarbejde. Det var rigtig, rigtig dejligt. Og der var rigtig mange søde kommentarer. Der var også, altså, der var rigtig mange søde kommentarer. Der var ting, kan jeg lige nævne, at hvis det her var et forløb, jeg havde været på for år tilbage, inden jeg havde lært at elske mig selv 100%, og lært at acceptere, at de ting, der bliver sagt, er bare ting, der bliver sagt. Hvordan jeg modtager dem, er mit ansvar. Hvis jeg havde oplevet den her dag, før jeg havde lært alle de her gode lektier, så havde det været rigtig hårdt. Jeg er en stor pige, og der blev kommenteret en del på min vægt. Jeg fik at vide, at jeg lignede en, der var gravid. Jeg fik at vide, at jeg lignede en, der gik med baderinge rundt om maven. Og jeg nævner det, fordi at jeg vil sige, at den reaktion, som jeg kunne komme med nu, hvor jeg havde lært selv at tage ansvar for min reaktion, var, det er da nok også rigtigt, det kan jeg egentlig godt se, og det er jo rigtigt, jeg er en stor pige, og så fik vi en god snak om det, og jeg ved bare, at for år tilbage, hvor jeg stadigvæk troede på de ting, der ville jeg have været knust, jeg ville have været så ked af det. Det ville have såret mig rigtig dybt, at få at vide, at jeg var tyk. Men det stiller jo bare spørgsmålstegn ved deres observationer. Og det var rigtig spændende at opleve. Men ja, og det var da også dejligt, at de lagde mærke til mig, kan man sige. Men den her kommentar om, du er jo fuldstændig ligesom et barn. Wow, det var jeg bare glad for at høre. For nu betyder det, det var en indikation for mig på, at jeg er på rette vej med mit arbejde.
at jeg kan komme tilbage til min helt naturlige, stille, fuldstændig indre måde at være på. Uden alle mulige regler og koncepter. Den blev lidt længere end en lille video, men en lille video var det alligevel, og beskeden, som jeg vil give med sådan en dejlig mandag, det er: lær dig selv at kende. Lær dig selv at kende, før du dømmer andre for, hvad de siger og tænker om dig. Og så for Guds skyld, få nu det barn frem. Vi har alle sammen et indre barn. Og meningen med livet er, at vi skal have det godt, og vi skal være glade. Og er der noget, børn kan finde ud af, så er det at lege og have det godt og være glade. Livet er bedst, når det er en leg. Så få støvet jeres tag fat udstyr af og komme ud og så og lege. Leg for pokker. Og hygge jer. Jeg vil gerne høre, om der er nogen, der har haft lignende oplevelser, eller hvordan du bringer dit indre barn frem. Så hvis du gider at dele med mig, hvad du gør for at bringe dit indre barn frem, så må du rigtig gerne lige lægge en kommentar hernede under videoen, så vil jeg bare. Så kan vi dele lidt om de der små hemmeligheder for, hvordan vi kommer ind til kernen igen. Det var alt for nu, og vi ses nok, inden der er gået en uge, for jeg tror, at den her uge bringer mange nye ting. Og jeg vil dele alt det gode med jer. Så tusind tak for nu. Ha' en rigtig dejlig solskinsmandag. Og leg sjovt.